Det er som om, at stormen omkring Birgitte Nyborgs person ikke rigtig vil lægge sig. Det er også begyndt at ulme internt i hendes eget parti. Så tæt på et tidspunkt. Er Nyborg simpelthen en anden politiker, måske endda et andet menneske, end hende vi kendte som statsminister for 12 år siden? Interviewet med dig, statsministeren, er før det kommet, og det er super flotte billeder. Den nye regerings 2 powerkvinder deler verden imellem sig. Lige om lidt får vi også fint besøg af vores nyhedschef her på TV1, Katrine Fønsmark. Jeg går ud fra, at du skal være jeres Nyborg-ekspert. De har fundet olie i Grønland. Det kan jo blive en klimakatastrofe. Jeg er gået til valg på nogle markante klimamål, og de løfter har ikke tænkt mig at svigte. Og jeg kan ikke have en udenrigsminister, som går solo og fører sin personlige klimapolitik ind. Du er ikke statsminister længere, Birgitte. Kan vi tre ikke lave en aftale om, at hvis I kan mærke, at jeg... så giv mig lige et bræk. Det er en aftale. Tak. Altså, lige nu ser det ud til, at jeg har valget mellem at gå af eller at ændre holdning til olien. Du tilbyder mig den grønlandske olie for at redde dit politiske liv. Jeg kunne bare godt tænke mig at vide, hvad du har tænkt dig at sige til dine vælgere. Du er ikke dig selv, Birgitte. Jeg tilpasser mig bare forholdene. Ved du, hvem jeg danser med på jeres vegne? USA, Rusland, Kina. Kina lader sig ikke i retssætter. Just make it go away, Birgitte. Er det her arbejde virkelig så vigtigt for dig? Du har allerede været statsminister, og du overlevede det. Yesterday, Russia violated the sovereignty of Denmark. Hvad er det, vi har respekt for? Det er dem, der ligger nede i ringen og har blødt, mens der bliver talt henover, men som så rejser sig igen og kæmper videre i næste runde. Vi står alene på den lille isflage nu. Så kan vi kun håbe på, at lortet det ikke smelter under dig.